Vores nye standardsamling, DSHD 6064-serien, kræver som udgangspunkt altid, at vi skal lave overspændingsbeskyttelse. Og overspændingsbeskyttelse, det er jo installation af SPD. Altså noget udstyr, som er i stand til at kunne detektere og aflede en eventuel overspænding i installationen. Hvor mange lynnedslag er der cirka i Danmark om året? Det er jo svært at spå om. Der er jo noget, men der er nogle generelle retningslinjer med lyntætheden, som hedder 0,25 per kvadratkilometer. Og Danmark er cirka 43.000 kvadratkilometer. Og det giver omtrentligt 10.700 lyn per år. Det tal vil vi nok se stige over de kommende årtier, grundet klimaet og udviklingen i vores klode. Men grunden til, at der er krav om type 2 SPD'er, er jo typisk, at der er flest indirekte lynnedslag i Danmark. Men lad os prøve at se lidt på, hvor er det, vi har ubetingede krav, og hvor er der nogle undtagelser, hvor vi kan undlade at lave overspændingsbeskyttelse og installere SPD. Og helt fra toppen, så har vi fire steder, hvor der altid ubetinget skal installeres overspændingsbeskyttelse og installeres SPD. Og jeg vil lige prøve at løbe de fire steder igennem. Det første sted, ja, det er steder, hvor der står menneskeliv på spil. Altså det er eksempelvis lægebehandlingssteder, det kan være hospitaler og lignende. Altså der, hvor der er menneskeliv på spil, ja, der skal der ubetinget altid laves overspændingsbeskyttelse. Det andet sted, hvor der skal installeres overspændingsbeskyttelser, det er steder, hvor vi har offentlige serviceydelser og kulturarv. Det kunne eksempelvis være IT-centre, altså steder, hvor vi har mange servere, der står og laver et eller andet. Eller det kunne eksempelvis være museer, hvor vi har nogle udstillinger, som repræsenterer en vis værdi, en vis kulturarv, og derfor er der krav om overspændingsbeskyttelse. Tredje sted, hvor der ubetinget skal etableres overspændingsbeskyttelser, det er inden for handel og erhverv, eksempelvis butikker, landbrug med videre. Ja, der skal der også ubetinget installeres overspændingsbeskyttelse. Det fjerde og sidste sted, ja, det er steder, hvor at der samles mange mennesker. Og hvor samles der så mange mennesker? Jamen, det kunne selvfølgelig være store kontorbygninger, det kunne være skoler. Det kunne også være et fodboldstadion eller måske på en festivalplads. Hvis der samles mange mennesker, er der også ubetinget krav om installation af SPD. Nu har vi nævnt fire steder, hvor der ubetinget er krav, men det betyder jo så også, at der må være nogle andre steder, hvor der ikke ubetinget er et krav om overspændingsbeskyttelse. Og hvad gælder der så der? Jamen der gælder det, at man kan lave en risikovurdering, hvor man ser på, hvor stor sandsynlighed er der egentlig for, at der kan optræde overspændinger, hvor meget lyner det i det pågældende område, hvor jeg nu befinder mig. Og der er altså mulighed for at lave en risikovurdering, og dermed fastslå behovet for, om der er krav om overspændingsbeskyttelse eller ej. Og det er også sådan, hvis jeg så siger, nej, jeg har ikke lyst til at ulejlige mig med at lave en risikovurdering, ja, så har jeg automatisk forpligtet mig til, at jeg så laver en overspændingsbeskyttelse. Så altså er vi uden for et af de fire førnævnte områder, og jeg kan lave en beregning, hvor jeg dokumenterer, nej, der er faktisk ikke behov for overspændingsbeskyttelse, lige præcis her, hvor jeg er nu, ja, så kan jeg undlade at lave overspændingsbeskyttelse. Boliger var jo ikke et af de fire områder, hvor der altid ubetinget var krav om overspændingsbeskyttelse. Og hvis jeg nu er kommet frem til i min beregning, min risikovurdering, at der er behov for overspændingsbeskyttelse, hvordan forholder det sig så, hvis det er en bolig, jeg står i? Ja, så er der faktisk den mulighed, at der ikke er krav om overspændingsbeskyttelse, selvom jeg har i min risikovurdering fundet ud af, at det lyner og tordner, hvis boligen, installationen, inklusive de tilsluttede brugsgenstande i installationen, repræsenterer en så lille værdi, at jeg ikke har behov for overspændingsbeskyttelse. Og hvornår er det så en så lille værdi, det jeg forsyner inde i min bolig? Jamen det er det jo, hvis værdien af det, jeg har inde i boligen, altså installationen og de tilsluttede brugsgenstande, det ikke overstiger 5 gange den værdi, det koster at installere en SPD. Og det er jo altså både det at indkøbe selve SPD'en og det at lave den nødvendige installation til SPD'en. Hvis vi er inde i en ganske almindelig simpel gruppetavle i en bolig, eksempelvis et parcelhus, jamen hvad er det så, jeg skal lave ekstra, når jeg skal installere en SPD? Ja, det er jo selvfølgelig, at jeg skal have pladsen i tavlen til min SPD, og så skal jeg føre en 6 kvadrat ledning fra SPD'en til hovedjordklemmen. Det er i virkeligheden det, som jeg skal bruge i min beregning for at finde ud af, om der er behov for SPD eller ej.
Og det er jo altså med andre ord ikke ret kostbare installationer, der skal til, for at overstige 5 gange værdien af det, det koster at installere en SPD. Men i praksis betyder det jo så, at i langt, langt de fleste boliginstallationer, der havde ikke mulighed for at undlade SPD, hvis jeg så samtidig i min risikovurdering kom frem til, at der faktisk er risiko for lyn og torden og dermed overspændinger. Med at sætte en SPD i forsyningspunktet, jamen så har man sådan set overholdt reglerne. Det, der er bare med det, det er, hvis ledningerne i din installation er over 10 meter lange, så vil SPD'en ikke rigtig virke ud over de 10 meter. Så det, man kan vælge at gøre, det er, at man kan sætte nogle type 3 transienter ude ved de forskellige brugsgenstande. Det kan være en, som den her for eksempel, der er beregnet til vaskemaskiner, opvaskemaskiner, computer osv. Eller man kan vælge at sætte en 3-stiksdåse, eksempelvis. Det er altid en rigtig god idé at sørge for, at installationen er sikret hele vejen rundt og ikke kun i forsyningspunktet.